bæk, der pumper den her forhindring, og det gør han forkert. Han får ikke lukket, han får ikke strukket ud på det rigtige tidspunkt. Vi har bæk her, han lægger mærke til forhjulet der. Han får ikke strukket sin arme ud. Så pumper vi her, og den her gang er der rigtigt. Der bliver pumpet godt igen. Ja, så pumper vi her, så lægger mærke til armen, når de kommer på der ned. Vi har her pumpeteknik på rytmesektionen. Ja. Pumpeteknik. Læg mærke til armene, de strækkes på vej ned, og benene strækkes, når baghjulet er placeret toppen. Pumpeteknik med Anton her. Klart, det går hurtigt. Og han får virkelig sparket bagud. Nu ser vi et pumpeteknik, grundelementet. Armene skub, benen skub. Pumpeteknik, grundelementet. Cyklen kører frem mod forhindring, en roller her. Når cyklen kommer herop, der bliver bøjet sammen i benene, der bliver bøjet sammen i armen. På toppen af forhindringen, der begynder armen at blive strukket fremad og nedad. Benen er stadigvæk bøjet, og først på det tidspunkt, når baghjulet er her, så bliver benene som er strukket ud, og man får fart på nedad. Bæk, der pumper den her forhindring, og det gør han forkert. Han får ikke lukket, han får ikke strukket ud på det rigtige tidspunkt. Vi har Bæk her, han lægger mærke til forhjulet der. Han får ikke strukket sin arme ud. Så pumper vi her, og den her gang er der rigtigt. Der bliver pumpet godt igen. Ja, så pumper vi her, så lægger mærke til armen, når de kommer på der ned. Vi har her pumpeteknik på rytmesektionen. Ja. Pumpeteknik. Læg mærke til armene, de strækkes på vej ned, og benene strækkes, når baghjulet er placeret toppen. Pumpeteknik med Anton her. Klart, det går hurtigt. Og han får virkelig sparke bagud. Så pumper vi her, og den her gang er der rigtigt. Der bliver pumpet godt igen. Ja, så pumper vi her, så lægger mærke til armen, når de kommer på der ned. Vi har her pumpeteknik på rytmesektionen. Ja. Pumpeteknik. Læg mærke til armene, de strækkes på vej ned, og benene strækkes, når baghjulet er placeret toppen. Pumpeteknik med Anton her. Klart, det går hurtigt. Og han får virkelig sparket bagud.